besluttede for at vise deres utilfredshed med en reform, som parlamentet skal til at vedtage. Reformen betyder ændringer af det ungarske valgsystem og en række økonomiske og stærkt kritiseret af EU. Tusindvis af byggeopførelser i centrum af Kairo. De viste deres utilfredshed med militærets behandling af demonstranterne. I den seneste uge har der været demonstranter. I alt 100 personer har mistet livet i lignende sammenstød siden militæret overtog magten fra tilbage i februar. Ud i haven. Samtidig siger forsvaret nu, at dansk... Gå med dig. Forsvarschefens brev om de mange irakiske krigsfanger Gå med dig. Fagforeningen for forsvaret. Gå i haven. Det var ikke noget, vi har hørt fra nogle af vores medlemmer, eller noget som helst. Det er ikke noget, man har snakket om tidligere, så vi vidste ikke noget om det. Danskerne måtte ikke udlevere fanger til de irakiske